Sten Hotty. Og han har lavet en labyrint. Lige pludselig, jeg er inde i labyrintet. Vi er den dumme hud. Hey, og når jeg er inde i Hotty Wottys labyrint, hvad det er der nu? Hvad? Det ved jeg ikke. Hvor er vi Det ved jeg henne? ikke. Hvor er vi henne? Jeg mærker, at det er den vej. Ja, kom. Jeg håber ikke, at den Hotty Wotty. Og jeg ikke. Ja, men lidt. Har du måske fået noget? Ja, jeg ved ikke, hvad det her står for. Ja, det er vi har. Ja, jeg har blandet uddannet. Godt. Men hvad der er vi i spillehallen? Det ved jeg ikke. Øh, Juppie. der er videoer. Det er der i den næste.